Nu? Okay. God aften. Hvad hedder det? Håber han vil lige revancere sit bræknederlag med at få smadret en skabsslår op i face 15 gange. Og det vurderer til 5 point. Og det er for sådan nogenlunde fuld smadret for Simon Nade. Så Naden. Og så gang. Du er klar over dommer. Jeg siger 3, 2, 1, nu! Nej, det er da fint. Smadret lån, jeg ved. Den tæller. 9, 11, 12, 13, 14, 15. Jeg troede, det var en mænd lån af det der. Jeg siger til, kom gå. Gør det ondt? Ja. Jeg siger til det, Kak. Jeg har ben. Kan du på benene igen?